Jeg vil fortsætte lidt. Nu har jeg jo kun taget de udvendige vægge, men der er jo også noget med de indvendige vægge, der er stabiliserende osv. Men de ligger jo inde i, så dem venter jeg lidt med. Nu vil jeg gøre det, jeg vil sætte nogle laster på. Og de laster, de vil blive sat på de flader, sådan så det giver nogenlunde mening. Og man kan lave det under analyse. Nu hedder det jo statisk analyse, så derfor passer det meget godt, at det ligger under analyse. Og herinde under analyse, der har vi det, der hedder analytical model. Og går man ind under den, så vil man kunne gå ind og sige load cases. Og load cases, det er noget, vi selv kan oprette, hvilke load. Det har ikke den helt store betydning, sådan rent visuelt. Men det er mere for at sige, at hvis man gerne vil kombinere nogle af dem her, så kan man faktisk lave det, der hedder load combinations herinde, hvor det bliver regnet sammen. Men da vi ikke regner på det her, men bare viser det grafisk. Vi bruger det altså ikke til at regne med, så man faktisk godt kunne bruge det til at regne med. Men det må jo være næste step, kan man sige, for dem, der læser konstruktion, eller vælger en speciel retning inden for konstruktion. Jeg går hernede, der har jeg valgt noget, der hedder snow and dead load. Og det er fordi, de bruger jo engelske termer. Dead load, det er egen last. Live load, det er nyttelast. Vindlast har vi, der giver sig selv, og snelast. Og så har vi nogle andre specielle tilfælde her. Nogle af dem, vi ikke bruger, man kunne jo bare delete dem herinde, selvom den brokker så lidt, men jeg gider simpelthen ikke at se på dem. Og så er der nogle af dem hernede, som jeg heller ikke bruger, dem sletter jeg også lige. Ulykkeslast og seismetisk osv. Så dem, nu har jeg bare de her. Så opretter jeg godt nok en ny add, og jeg vil kalde den taglast. Sne plus ja, i grunden er der også vind, men det regner vi ikke med, så jeg bruger egenlast. Sne plus egenlast. Så går jeg herover og siger duplicate, og så kan jeg døbe den om, og så kan jeg kalde den taglast. Og der går jeg ind og vælger den der, sådan der. Den load, der er herinde, jeg kan kun vælge dem, der ligger herinde. Jeg kan desværre ikke vælge, når jeg ikke noget, der er kombineret. Det har jeg lidt efter, eller jeg kunne lave noget andet. Det kan jeg heller ikke. Så jeg lader den være til for eksempel snelast eller egenlast. Det har noget med farven at gøre. Jeg har undersøgt, om jeg kunne finde, om man kunne oprette en egen kategori. Det kunne jeg altså ikke finde ud af. Så jeg kunne heller ikke læse om det. Så det er nok nogle faste størrelser, så derfor bliver jeg nødt til bare at vælge den. Så siger jeg OK til det her. Og så vil jeg lægge det taget, så jeg lægger en last på mit tag, den vælger jeg her. Vælger jeg area load, og så går jeg ind og siger set, og så sætter jeg altså mit plan, peger på det tag, det sørger for, at den her er slået til hernede, for ellers virker det ikke. Og så tegner jeg fra det ene hjørne til det andet hjørne, sådan, og siger OK til det. Og så tegner den lasten på her, og den tager jeg lige og ændrer typen af. Der står dead load her. Jeg har lavet en, der hedder taglast. Den ser sådan ud. Min taglast, den består så af egenlasten, og den var 0,9. Så det, jeg gør her, det er at sige lige med. Den er 0,9 for egenlasten, og så kommer der en snelast, som er 0,8. Og reelt, så er der en lastkombination, der måske skulle på, men den må vi snakke med Gert om. Så kommer jeg til at vende. Den skal jo pege ned og ikke opad. Så jeg glemte lige at sætte et minus på. Så jeg sætter lige et minus på. Så peger jeg den opad. Selve størrelsen af lasten her, den må jeg styre. Det, jeg skal jo ikke ændre på denne her. Det er den faktuelle størrelse, jeg ligesom arbejder med. Men jeg kan gøre op under edit type, duplikere, og så kalde den taglast, for eksempel. Og så kan jeg gå ind og ændre denne her til måske 0,8. Så ser det sådan her ud. Det samme gør jeg over på den anden side af mit tag, så jeg går ind under Analyze, vælger Loads, vælger Area Load, vælger Set Plan, peger, picker plan, peger på det plan her, og så tegner jeg en firkant fra det ene hjørne til det andet hjørne. Og sådan der. Og så ændrer jeg den last her til at være den samme som den last, jeg lige havde her, taglast. Så det sådan der ud. Men jeg skal også lige have den rette last på her, som var 1,7. Minus 1,7. Så var der lige noget med dead load her. Det skulle være taglast også. Sådan der. Så skulle de gerne se ens ud. Så det her, det er sådan en lastkombination af det her.
Så det er, hvad der virker på mit tag. Nu vil jeg skille det lidt ad, sådan så jeg laver sådan et eksploderet view. Og det gør jeg ved at tage fat i taget. Og så går jeg ind og bruger denne her op, der hedder Displaced Element. Den klikker jeg på, og så får jeg nogle håndtag her. Og så kan jeg hive op her. Sådan der. Så kan jeg trykke på Edit her. Og så kommer der Add, så jeg gerne have dem her med også, og den der med også. Finish. Så nu har jeg hævet mit tag lidt op. Så kommer min isolering. Der er ikke meget bærende i min isolering, så den højreklikker jeg, og så går jeg simpelthen ind og bare skjuler den i det her billede. Nu er det jo heldigvis sådan, at min spær her, den ligger jo ikke som et færdigt komponent. Så derfor kan jeg tage fat i den, og så kan jeg gå ind og bruge det samme her, og så kan... Nå, den ligger hernede. Og så kan jeg faktisk flytte den mere eller mindre op. Alt efter hvordan man ligesom vil vise det her. Så lasten bliver jo faktisk fordelt ned. Og man vil have det her til at være en del af denne her, det kunne jo godt være, fordi lasten taget, det er måske hele det her samlet, det må I sådan set sætte om, eller I vil skille den en lille smule ad, så det rent visuelt kan se, at lasten går ned igennem her. Så har jeg nogle vægge her inde, som også er... måske bærende, måske ikke bærende. Det kan også bare være, at de er stabiliserende. Så hvis man siger, at herude, de her er kun stabiliserende for den vind, der påvirker ned her, så og går videre ned. Jeg tror, så vidt jeg husker, der har jeg et gulv her, det skjuler jeg også lige. Så det, man kan se, at væggen den går faktisk hele vejen nede fra og op. Gør den ikke? Det gør den måske ikke. Nej, det gør den sgu ikke. Men på en eller anden måde skal den jo gøres fast, så den bliver gjort fast, i hvert fald ikke andet i dækkene, sådan så er dækkene, der bliver gjort fast herovre, sådan så lasten går ind. Den vil ikke være bærende, fordi det vil de herovre være, men den vil være stabiliserende, og det kunne være måske meget rart lige at vise det, og det vil sige, at jeg kan gå ind og lave et filter, også det, hvor den måske har en lille smule anderledes farve. Og så går jeg lige ind i VV på samme måde, ind under filter, siger add, edit new, og så tager jeg og vælger ny her. Så det er bare stabiliserende vægge. Går ned og vælger en væg. Går herover og siger, at det skal være structural usage. Og så skal det være equal sharing. Så den skal altså kunne klare de forskydninger, der er der. Siger OK. Og stabiliserende siger OK. Og går ind her. Og vælger en anden farve. Det kunne være orange. Eller måske, hvad I ellers vil. Det kunne også være grønt, blå og så videre. Nu vælger jeg en orange. OK. OK, OK, OK. Så går jeg ind og tager fat i den der. Structural usage. Bearing, det er der ikke. Det er sharing. Og så får den en anden farve. Den her, den er både forskydende, tager noget forskydende spændinger her. Så det er både bærende, fordi den bærer, og den er også, så den vil hedde structural usage, og være begge det, structural combined. Så det kunne jeg se som det. Hvis de også har noget med forskydning af vind ind her, jamen så er det klart, så vil denne her, den har ikke noget bærende, så kunne man gå ind og sige, at den der har noget med forskydning og gøre sharing, og så vil den få en orange farve. Og på den måde kan man så skrive en skema over de orange, det er tag forskydningsbindinger, og den måde så laver jeg sådan set, kombinerer de her to tegninger, nogenlunde ved at bruge det her. Lasterne vil jo gå igennem væggene, og så gå ned i fundamentet, så jeg tager lige fat i mit fundament her, og gør lidt det samme. Så tager jeg lige mit fundament, jeg har. Og select all instance entire projects, det er det her. Det er lidt svært at få ramt. Sådan tror jeg, at jeg har det hele. Gå herned og isolate element. Så har jeg kun det her. Der vil jeg gerne sætte nogle laster på også. Og det gør jeg ved at gå ind og sige loads. Og så går jeg ind og vælger line load. Men inden jeg gør det,
så sætter jeg lige et plan, for det fungerer ikke på samme. Når jeg går herind, så kan I se, så er der set plan, men det er der ikke, når jeg bruger linjelast. Der bliver jeg nødt til at lige lave noget andet inde, desværre. Så jeg går ind under view, og så går jeg ind under arkitekt, og så siger jeg set workplan, pick a plan, ok, og så peger jeg. Og der skal jeg altså ramme overfladen her, den er der. Jeg kan også sige show, så kan man se. Det var forkert, det jeg gjorde her. Set, pick a plan, ok. Der var den. Så der vil man kunne se planet her. Dem kan man altså hive i dem her, hvis man vil det. Så det ligger, det er mit plan. Jeg gider ikke se på det. Jeg ved, det ligger rigtigt. Så går jeg ind under analyse, og så loads. Og nu kan jeg så bruge line load her, og gå ind og tegne. Eller jeg kan bruge, hvis jeg klikker på den der, så kan jeg bruge den grønne. Og jeg vil gerne have wall foundation. Jeg vil gerne have, jeg vil lige se, placement plan. Det kunne jeg ikke. Jeg vil gerne have, det er nogenlunde midt i. Der skulle gerne være en centerlinje også. Kan I se? Jeg kan faktisk placere det alt sammen på en gang. Nu fik jeg lagt en linjelast, der var placeret forkert. Den må jeg lige slette igen. Sådan der. Så har jeg en linjelast for de her, og det er jo kilonewton per meter. Og hvis jeg regner det hele sammen, så skal jeg jo finde ud af, hvad er linjelasten ned på det her. Der er noget tag, og der er nogle vægge og så videre, og alt det bliver ført ned. Og nu bliver det bare et gæt, men den last her, den kunne være 3 tons. Det er måske, nej, det er nok mere. 5 måske. Så skal den lige have minus 5. Sådan der. Og det er den der også. Nu skal jeg lige tænke mig lidt om her, fordi den er, hvis den er 1,7 gange 5, så er det op på 5 der, så kommer den, og den er de højere, 10. Så kan jeg jo sikkert bruge filteret herinde. Den der, sige, den der, den klikker jeg på, og den der, sådan der. Det er jo sådan set både min taglast og det hele, der bliver ført ned her. Så jeg bruger lidt den samme, som jeg havde før. Det er sådan der, ellers skulle jeg lave nogle nye derinde. De der, det vil nok være en lille smule anderledes. Jeg ved bare for etageadskillelsen, som dækker af her. Nu mangler jeg også fundamentet. Jeg mangler faktisk fundamentet for den boligadskillende væg. Den skal jeg selvfølgelig også ind. Så. Nå, der er ikke taglast på den der. Det kan være, det er 15. Og så vil det nogenlunde se sådan ud. Men jeg mangler jo selvfølgelig de andre ting. Nu kan jeg tage fat i den der, og så kan jeg gå ind og bruge hvorfor vælger den nu den? Sådan der, og så ind under edit, og så kan jeg klikke på alle de her, som skal ned. En eller anden grund har jeg fået klikket på den der også, så den skal jeg lige have reset. Finish. Så var der et problem med den derovre. Den har jeg åbenbart fået klikket på i andre sammen, så jeg siger lige reset. Sådan der, og hvis jeg klikker på den her nede, så kan jeg gå ind og sætte edit, og så burde jeg kunne adde den der. Sådan der, og finish. Og på den måde kan jeg føre laster. Jeg kan også sætte den ned på væggen, pilene ned på væggene her og så videre, men det kommer ned på fundamentet. Jeg kan også sætte vindlast ind på denne her. Det vil jeg lige vise som det sidste. Her inden frokost, det vil sige, at jeg går op under Analyze, Loads, Area Load, pick a plan der, og går ind og peger på en væg der, og
gå ind og tegne rundt om væggen. Der, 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 der og der. Og forbinde de linjer. Sådan der. OK. Ret. Lasten til, der er nedadgående. Gå ind og fortæl, det er vindlast. Det er den der. Gå ind og sige, den der, den er 0. Og sæt den der til 5 måske. Sådan der. Og så kan jeg sige, jamen denne her last, der er der, vil jeg gerne også flytte ud. Edit. Add. Den der. Den der. Den der og den der væk. Hvis jeg overhovedet gider at se det, så kan jeg jo, hvis jeg ikke gider at se det, kan jeg jo bare skjule det. Det kan godt være, at det måske er bedre. Height. Elements. Og så langsomt, så kan man altså få det bygget op på en måde, der kan give mening i forhold til måske at vise, hvad der er bærende, hvad der er stabiliserende og sådan nogle ting. Der vil være noget her, det vil jo have en skiveeffekt, så der kan også være, at man måske vil ændre på det. Nu sagde jeg det her med at vise, hvilken spændretning det er. Det var der også vist her. Den måde, jeg vil gøre det på, det er, at jeg vil gå ind under Architecture, så vil jeg gå ind og sige Set Workplan. Pick a plan, OK, pege på mit dæk her, gå op under model line, vælge en type, der er lidt kraftig, thick lines, så vil jeg gå herned og tegne. Noget af det her, og så har jeg en spændretning inden også. Jeg vil skille det en lille smule mere fra hinanden, men principielt er det på samme måde, indtil man får noget, der nogenlunde modsvar, det vi ser her, kombineret, spændretning og så videre, og de er på.